Jeg er ikke helt klog på de der kalibreringssystemer, de har ude i varvognen. Jamen, de har der øjne. Den når Djembe ikke en mulighed. Bort Finde med et lop. Og den er et par centimeter for høj. Og så Lyngby herfra, hvor de har været bedst. Gammelby var mulig. Afstikker igen. Hebo med glimrende forarbejde. Hebo er så ufatteligt tæt på. Jeg synes ikke, vi har set noget, som sådan skulle slette det indtryk af et hold, der er inde i en dårlig stime. Nej. Nu skal de forholde sig til Hebo igen. Glimrende aflevering frem til Varming. Det er så præcist af Lyngby. Det er på de små afleveringer. Det er på de store linjer, at de rammer hinanden fuldstændig præcist. Hebo til Varming, og Varming i mål. Og med sin anden Superliga-træffer bringer han bundholdet foran her. Og jeg synes jo, de har jo været modigst. De har investeret mest fodbold i kampen, Lyngby. Og har haft et par fine chancer. Men at få spillerne til at tro på og til at udføre det med det udgangspunkt, de har, det er sådan noget helt andet. Jeg synes, det er vanvittigt godt lavet. Her ser vi det igen. Med et muligt indlæg, et rigtig godt ind mod Gammelby. De gør det igen. Lyngby sprænger alle rammer og går til pause med 2-0. Gammelby udvider føringen her. Det kunne der godt være. Det kunne der meget vel være. Men igen, altså. Her er der ikke noget, men igen, altså bare et mønsterangreb. Simonsen er tæt på faktisk at finde Bort Finde igen med den her afleveringskrot tilbage i banen. Det her er et glimrende træk. Det kan da virkelig komme noget ud af for Lyngby. Det bliver også samlet op. En 3-2 situation. Hebo med masser af muligheder. En af dem hedder Jens Martin Gammelby. Og Lyngby flår tæppet væk under Sønderjyske. 3-0 til bundholdet. Og så lurer problemerne lige om hjørnet. Ligesom det gjorde i den her omstilling. Ligesom det gør i den her kamp for Lyngby. Og det er jo simpelthen. Hvor må han på arbejde for første gang, hvor det er en sønderjyske spiller. Og viser han rødåret en rigtig fin sparketeknik. Ja, og igen. Planen er, at vi ikke bliver passiv. Det er det sidste, vi må blive. De lange bolde, der skal helst komme så langt tilbage på deres halvdel som muligt. Så vi må aldrig blive passiv. Det er egentlig planen. Tak for det. Kasper Jørgensen kommer til. Han er egentlig højrebenet og ligger. Pascal Krækker. Victor Torp umiddelbart ikke offside. Gammelby lurer på muligheden. Gammelby er så tæt på at score hattrick. Og Lyngby så utroligt tæt på at sætte det fjerde søm. God aflevering. Rilwan Hassan. Den kommer hele vejen på tværs. Eskesen kan ikke få klemt den indenom. Thomas Mikkelsen. Og Lyngby lykkes med alt det, Nordsjælland gerne vil være god til. Strappespark. Ja. Strappespark til Sønderjyske. Hånd på bolden. Og Jakob Sundberg reagerer prompte. Okay, 10 minutter tilbage. Hvem ved, om der kan være en vej tilbage i kampen også for Sønderjyske. Ja, der er vel ikke noget at komme efter den situation med den aktive bevægelse. Og den her svigter han ikke på. Anders K. Jakobsen. Lidt blod i øjnene her på sønderjyske spillerne. Nu skal det være 100% overfaldsfodbold og vildt. Lyngbylejren nævnte, de måtte ikke blive passive nu. Det blev de måske lidt her i forbindelse med straffesparket. Emil Nielsen, han er ikke passiv overhovedet. Christian Gregor Jakobsen, godt spillet. Super sat ind. Magnus Kaastrup sætter den fjerde scoring, og det ender med meget stor sandsynlighed i en ydmygelse af sønderjyske. Lyngby lever i den her Superliga. Stærkt Emil Nielsen. Grego bevarer overblikket. Ej, hvor er det entydigt lækkert at se Lyngby i dag. Christian Gregor Jakobsen stikker afsted, og det bliver næsten værre i første omgang her for Sønderjyske. De skal være glade for Lawrence Thomas, der finder en god parade frem, læser det rigtigt. Forsøger at sætte sidste udråbstegn, men det får de ikke lov til. Lyngby lægger Sønderjyske på is her på 2021's første forårsdag, og de finder varmen selv.